Velkommen til talkshowet Dahl i Rødovre. Glæd dig til spændende og vedkommende samtaler, når en veloplagt Søren Dahl inviterer markante gæster i stolen og omfavner dig med nærvær og kærlighed. Rigtig god fornøjelse. Ja, Paul, velkommen. Så er der gået en uge. Vi har siddet her lige siden. Vi er jo ikke meget for de hoteller. Sådan er det. Ja. Der er jo noget, der er lidt sjovt, fordi du er en af vores allerstørste kunstnere, og du har et enormt publikum. Hvorfor i himlens navn spiller du ikke bare 3 gange i Royal Arena og 3 gange i boksen, og så er det? Det er fordi... Det giver da ingen mening. Jamen, det er fordi, at det er så fint i vores den her musikverden, det er, at det er der så mange andre, der gør. Så det ville være dumt, hvis vi alle sammen gjorde det. Og så samtidig så vil jeg også have det dårligt over, at ikke at besøge de der steder, der har været med til at gøre det, hvor jeg er. Og jeg er jo en af de få, som har oplevet, at folk, de synger jo med på de samme sange i Akker som på Amager, og i Randers som i Rødovre. Altså det er det med, at der er nogen, som er gode til at trække en masse mennesker i storbyen, og nogen, som kan nå ud i hele de der små kroge. Og der er altså, jeg synes, der er en forpligtelse i, og når man er en af dem, som er nået så langt ud, så synes jeg, der er en forpligtelse i ikke at bare at spille en koncert i en storby. Ja. Det er bare min ting, og jeg er super glad for, at mange af mine kolleger vælger at gøre det, fordi så bliver der også mere plads til os, og det er sådan, så det er mere, men det er mere den der følelse af, at jeg kan virkelig, virkelig godt lide at komme rundt og i landet og møde den der mangfoldighed, der er, og så også sådan, vi synes jo lidt, at vi syr landet sammen. Fordi vi netop spiller, så vi er jo måske de eneste, der både spiller i Harboøre og i Det Kongelige Teater. Ja, fordi det er jo interessant. Nu tager du på en turné, 70 koncerter, og du spiller i Harboøre, du spiller i Akker, og du spiller både i DR Koncerthus og Det Kongelige Teater. Ja. Altså, du føler ikke, at københavnerne skal føle, at de bor i udkants Danmark, kan jeg mærke på dig. Nej, jeg synes, at alle er lige. Jeg synes, at det er lige stor en oplevelse for mig. Og det er en kæmpe oplevelse for mig at stå i Det Kongelige Teater og i deres koncertsal, som er et af Europas smukkeste steder at spille. For det kan også noget. Ja, men jeg synes også, at det er en kæmpe oplevelse at komme ud i de der bitte små steder, hvor nogen, der bare brænder for, at der skal ske noget der, hvor vi bor. Ja. De skaber noget i fællesskab, og det binder landet sammen. Nu kan nogen så tro, at det er meget sværere at spille for 2.000 mennesker eller 40.000, end det er at spille for 150. Og det kan faktisk for nogen være meget mere angstprovokerende at spille for et mindre publikum. I den grad. For der er vi altså i øjenhøjde. Ja. Og der er kontant afregning. Der er ingen steder at gemme sig. Nej. Men jeg ved også, at oprigtigt, jeg har det faktisk lidt på samme måde. Jeg kan bare ikke udtrykke det kunstnerisk, og det er gudskelov, har vi dig til det. Der er dybest set ikke et sted i det her land, hvor der, hvis man lige åbner øjnene, ikke er ret dejligt. Nej, det er det ikke. Kan du nævne nogle steder, hvor du har været, hvor du tænker, ej, den springer vi over næste gang. Der er nogen, der lytter med. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Det kan jeg faktisk ikke. Nej. Nej. Hvad er det, der gør, at du søger ind på... Nu er der jo en café. Jeg vil sige, Randers er lidt dårligt kørende med caféer, men ellers så kan du komme til Thisted. Du kan komme til alle mulige andre steder i Danmark, hvor der er en lille café, hvor man kan sætte sig ind og drikke en kop kaffe, og sidde og kigge på folk. Ja. Og det gør du. Ja. Du kommer altid i god tid. Mm. Hvad er det, hvorfor det? Hvorfor ikke bare Jamen, det blive hjemme på timer mere? Altså, det er jo ligesom, jeg siger jo også, at det er jo også en del af mit arbejde, fordi jeg er jo også den, der siger, at sangene, de kommer ikke bare til en. Man skal sgu selv ud og hente dem. Og jeg møder folk i tog, jeg møder folk på caféer, på alle mulige steder, som har en spændende historie, som jeg nogle gange vil høre, og nogle gange kommer der en sang ud af det. Men jeg synes, det er en del af hvad skal man sige, at lave det, som jeg gør, det er jo at holde sin nysgerrighed ved lige. Det er vigtigt, synes jeg. Og så fordi du både gør det, og du har arbejdet enormt effektivt og målrettet med din sangskrivning, så har du udviklet et unikt sprog, som er meget billedmættet. Det er jo nogle af dine tekster er jo næsten som at se en film, man selv er med i. Er du selv bevidst om det billedsprog, du har?
på nogle af de sange. Ja, altså jeg synes, at det er meget... hvad skal jeg sige? Jeg håber, at jeg kan skabe nogle billeder. Jeg håber jo, at jeg kan lukke øjnene og se det for mig, det jeg skriver. Men det er også vigtigt, at en sang ikke ikke lyder for skrevet, men at den lyder som noget, som man kan sige til hinanden. Ja. Fordi det er et hurtigt sprog. En sang var sjældent ret meget mere end 3 minutter. Og det er sådan hurtigt og kontant, men det er også en fantastisk følelse, at man kan mærke med det samme, om man connecter på en eller anden måde, om det, man spiller den her sang for, at de ligesom kan følge den her historie, eller om de kan sætte sig ind i, hvor er de henne, uden at man egentlig... Jeg plejer egentlig mere at sætte en scene for min sang, eller på en eller anden måde skabe en kulisse for den, end at det der med ikke at snakke om, hvad den handler om, men snakke om, hvor er vi henne, og så starte sangen ud for det. Fordi så kan man hurtigt mærke, at der er en eller anden, om det connecter, eller eller om det er bare noget, man selv går med nogle billeder, man selv har synes var verdens klogeste, eller et eller andet. Der er en hvid snor trukket over himlen fra en flok, der fløj mod nord. Det er dig, der danser lidt alene på stranden i dit helt eget spor. Mon de danser på andre planeter, mon de elsker, mon de savner, mon de slås. Mon de rejser tusindvis af kilometer efter drømmene, præcis ligesom os. Så der sætter du også en billede, og så kommer du med sådan nogle ting, som er en linje eller 4 linjer ud af en masse vidunderlige linjer og tekster her på et album, der hedder Fuldtidsforhåbninger. Hvad er nu det for en idé med sådan noget i en tid, hvor vi er nødt til at belyse, hvor forfærdeligt det hele står til, Poul? Ja, altså... Det har du gjort dig en del tanker. Jeg har gjort mig rigtig mange tanker med. Det sværeste for mig... Vi kan tåle det i dag. Det er godt. Det er lidt trist. Altså det sværeste for mig, det er faktisk at finde titlen til sådan et album. Men så var det ligesom, at jeg havde leget med nogle ord, og sådan prøve er der noget, der hedder fuldtidsforhåbninger? Det var der så ikke. Og så det sjove ved det var jo, at jeg forsøgte, om ikke det kunne blive årets ord. Ja. Men det blev så jernmarker. Og det er derfor, Adrian Hughes, han er blevet fyret for klog på sprog. Og det skulle da have været fuldtidsforhåbninger. Det skulle det nemlig. Ja, ham, kan han lære det. Jamen det er fordi, jeg kom så til at skrive, at jeg tror måske, det var Landbrug og Fødevare, der havde været inde. Og ligesom fordi, at det forrige års ord, det var fedtemøg. Og jeg synes bare, det er sådan 2 grimme ord. Altså både jernmark og fedtemøg. Kan vi ikke komme op med noget lidt mere håb i, eller lidt mere? Så prøvede man det fuldtidsforhåbninger. Men så skrev de faktisk til mig fra Landbrug og Fødevare, at det var ikke dem, der havde fundet på det med jernmarker. De havde faktisk fundet på, at det skulle være bæredygtigt landbrug, men det kan jeg ikke forstå, det er 2 ord. Den går ikke, nej. Det kan ikke blive. Det skrev de faktisk til mig. Hjælp os! Jeg var faktisk lidt bedre over Fødevare og Landbrug, de skrev til mig. Jeg skulle også lige til at sige, det var flot. Men du har da også haft lidt debat i gang omkring det. Ja, jeg satte lidt i gang, ja. Jo, og så synes jeg bare, at vi har jo... Altså, det er jo noget af det, som vi... altså, det der... Den fremadstormende unge filosof, Bad Bunny. Ja. Han sagde det så smukt. Altså, han sagde bare, at der er kun én kraft, der er stærkere end havde det, kærligheden. Ja. Så vi må jo bare kaste noget kærlighed rundt. Ja. Og hvis vi med nogle sange og nogle historier, som er fra alle ender og kanter af landet, kan være med til at binde landet sammen, så bliver vi da ikke uenige om det. Så bliver der ikke skabt nogle kløfter, som der jo også lidt, vi kan se i det store Amerika for eksempel, at de kan næsten ikke snakke sammen i de der 2 lejre. Men hvis man ligesom kan fokusere noget mere på alt det, vi har til fælles, frem for det, der skiller os ad, så har vi jo en forpligtelse og også en opgave, når vi rejser rundt i alle ender og kanter af landet, ikke? Du har sagt, at små hjul kan også flytte store ting. Har jeg sagt? Ja, det har du, ja. Jeg har masser af ting, du har sagt her i tidens løb. Okay. Ja, den med Bryan Adams, den har vi jo haft, ja. Men du har jo ret, og nogen vil måske sige, at det er lidt naivt, men vi er jo nødt til
at starte der? Jamen, jeg synes bare, vi skal være noget mere naive. Altså, Ja. jeg elsker naivitet, og jeg elsker, at jeg står helt af, når sådan noget det bliver sådan for konstrueret, og det er ikke sådan er min verden, ikke? Nej. Min verden er lige til, og jeg synes, at vi har en forpligtelse, og jeg synes, at vi har en opgave, også der på en eller anden måde kan have ramt et eller andet, været heldige at ramme et eller andet, som de både synger med på i Jakker som på mig. Og de kommer. Ja, og vil det budskab. Ja. Jeg synes, vi skal give det en stor hånd. Det er simpelthen så vigtigt. Sagt af dig med en stor karriere, du risikerer at sætte alt over styr, hver gang du åbner munden jo. Altså, man skal jo passe lidt på. Noget af det, der er noget, der er fascinerende ved dig også, det er, at det er nogle fantastisk poetiske og smukke sange, du skriver til os. Og der er så meget håb i dem, der er så meget kærlighed i dem, og du giver så meget til mange mennesker. Og for at være et helt menneske, og for at kunne være dig, så bliver du også nødt til at have dit bagland i orden. Ellers så hænger det jo ikke sammen, Poul. Nej, det er jo det, der gør, at altså, hvis ikke det hang sammen, så hvis ikke mit bagland var ligesom, som vi var, så var jeg ikke siddet her. Føler du dig privilegeret, og at du har et overskud, måske også i forhold til nogle andre mennesker, når du så står Ja, det gør jeg. på den scene? Ja, altså, der er mange, der spørger mig om hvordan kan jeg holde ud og blive ved med det der rakkerliv, men det er jo ikke, altså, det er jo, for mig der er det bare nogle nye oplevelser. Det er jo ligegyldigt, at man kører den samme strækning og ser kø på motorvejen, fordi man skal ind på sit kontor, eller man skal nogle andre steder. Så vil jeg hellere køre nogle forskellige steder hver dag. Og jeg har det sådan, at vi er jo, jeg har en masse kolleger og venner i andre lande, som laver det samme, som jeg gør, og der kan jeg også mærke, at vi bor i verdens bedste land. Altså, det gør vi. Og vi kan tage rundt og turnere i 70 koncerter, og så kan jeg til og sove næsten hver anden nat. Ja, det er jo vildt. Ja, det er også rigtigt. Altså, det er jo ikke... Jeg har amerikanske venner og kolleger, som rejser hjemmefra i 3 måneder i træk, ikke? Jo. Så på den måde, så føler jeg mig dybt privilegeret over at kunne stadigvæk lave det, jeg gør, og have så mange med mig, som på en eller anden måde, hvor vi skaber noget sammen. Og når du så kommer hjem til Risskov, så skal du lige ned og vende vandet. Ja. Det er altid. Og så ved jeg også, at du er begyndt forsigtigt sådan at bade lidt off-season. Har det udviklet sig til noget seriøst vinterbadning? Det bliver jeg nødt til lige at vide det. Jamen, det er så meget det der med nytårsforsætter, og så jamen, skulle jeg lige, også begynde at bage surdejsbrød, og så ja, går det er jo. måned, Ja, jeg ved det godt. Ja. Men man skal have noget til gode også. Men jeg havde lige... der var en stille dag mellem jul og nytår, hvor jeg lige havde sådan et hurtigt bad i havet, men det var sådan fjeder. Det var sådan, hvor jeg bare... Ja. Men så har man jo også badet. Jeg er jo vådt hår det hele. Og man ved, at reflekserne er i orden. Det er jo det. Og det er kun hendes familie, der står og griner. Ja. Så det er godt. 70 koncerter, og som du også selv sætter ord på, du kan ikke lade være. Vi taler ikke økonomi her, vi taler om en eller anden indre nødvendighed i at komme ud og spille de her sange. Men hvorfor lige nøjagtigt 70 i år? Det er jo et sjovt tal. Ja. Og nu kommer det. Ja. Det var ikke mig, der fandt på det. Det er Lasse. Det er et statsministersvar, det der. Jeg vil faktisk sige, dengang der var sådan en møde på kontoret, hvad vi skulle næste år, så kom den der idé op, og så sagde jeg, altså, hvem har lige lyst til? Tror I, at I har lyst til, når I bliver 70, tror I, så I har lyst til at skal fejres hver dag? Jeg skal ikke mindes om det hver eneste dag. Så jeg går lidt lavt med det. Ja. Men på et tidspunkt, så runder jeg også det i løbet af turnéen. Sådan er det. Det kan man selv prøve at finde ud af, hvornår det er, og så se, om man kan stå ude foran hegnet og føle, at man er en lille del af festen i det mindste. Du har et trofast hold omkring dig af musikere, du har været sammen med længe. Du har i øvrigt skrevet, jeg skal lige sige, der er en sang, en rørende og meget, meget, meget smuk sang på det her album. Som også, det var egentlig også Tina Dickow, der var lidt skyldig, at den kom med, var det ikke? Jo, det var faktisk. Ja, til din ven. Ja.
som har en helt særlig betydning. Det kan den have for os alle sammen, men det har den også for dig. Du har også sagt farvel til nogen undervejs, jo. Der må stå dig meget nær. Ja. Altså, jeg har jo så ligesom jeg har rundet så mange skarpe hjørner, at jeg har måttet sige farvel til flere af dem, jeg har spillet med, og som jeg arbejder med, og jeg skrev den... Christer Jansson, ikke? Jo, ja, de startede faktisk med Jens Jones, som var percussionist hos mig, og som var en nær ven, og som døde alt for tidligt, og så Christer Jansson, som døde pludseligt, og Per Christian Frost, og min manager og nære ven, Paul Martin Bonde. Ja. Men det er en meget smuk sang, som I skal gå ombord i og høre selv. Hvorfor var det, den kom med? Det var egentlig en anden sang, der skulle Ja, det var det, fordi min ven og manager, Paul Martin, havde skrevet blandt andet den der, har du nogensinde set København fra Disney med Peter Belli? Ja. Og så havde de spurgt mig, om jeg ikke ville synge den til minde om ham. Og det kunne jeg faktisk ikke rigtig finde ud af. Nej. Så natten før det skulle være, så sad jeg op, og så skulle jeg øve med Tina og Helgi, Tinas mand Helgi. Det var sådan en privat ting, vi havde, hvor vi skulle lige mindes dem, der var smuttet fra os. Ja. Og så sagde jeg og spillede bare på den sang, da de kom ind, så sagde de, det er den sang, vi skal spille. Og så endte vi med at spille den sang, og så endte jeg med at sende den op til dem, og de har hjulpet mig med, at den blev indspillet og udgivet. Sindssygt smuk. Må jeg lige læse bare de 5 første linjer, fordi jeg tror, mange af jer kan ikke genkende til det forhåbentlig. Der er venner, der går, der er venner, der kommer, der er venner, der aldrig forsvinder, der er venner, der graver de dybeste spor, vokser op som de smukkeste minder. Det skal man huske på, ikke? Er det ikke smukt skrevet? Poul Krebs. Men en hyldest til livet, og når du kommer rundt i det her land, og når du kommer op til Fjaltring i Vestjylland, det forblæste sted, hvor folk ikke snakker for, det blæser hele tiden, så er der også historier der. Ja, det er det. Ikke, der dukker op af det blå. Ja. Og, vi havde sådan en aftale, at vi skulle bare så langt væk som muligt for at indspille et nyt album, så vi ikke blev forstyrret af noget og nogen. Ja. Men så kom vi så langt ud, at vi efter 3 dage var nødt til at ringe til nogen, så de lige kom og forstyrre os lidt. Og så kom der nogle venner og besøgte os, og så havde de bare sådan nogle skønne historier, og den ene af dem var simpelthen så skøn. Og sådan en tillidshistorie om dels det der med at give folk en chance mere, og det der med at bo, det der tillidssamfund, som vi skal passe meget på. Ja. Altså det der med at være nogle steder, hvor alle kender alle, og man også samtidig kan drømme om at komme væk fra. Men det var den historie, som blev fortalt, som jeg så bare fik til at rime i løbet af natten, og så indspillede vi den dagen efter. Ja. Og det er jo en historie om en ung og eftersigende ret lovende bankrøver, som så løb ind i det, at ved hans allerførste kup, der blev han genkendt, fordi hende, der sad i banken, passer ham i børnehaven. og så kiggede hun bare op på ham, og det skulle være efter sigende være en sand historie. Hun kiggede bare op på ham og sagde, hvordan er det, du ser ud? Gå nu hjem live, sagde det punkterer ligesom ting der. Ja. Og det er sjovt, at de der historier findes overalt. Ja, det gør det nemlig. Hvis man giver sig tid. Ja, det sjove ved den historie, det var, at der er noget tilsvarende. Jeg fik en historie, jeg tror det var Søren Rebbe fra Radio Mars, når det er. Ja. Han havde en historie fra Lolland, hvor der også var en desperado dernede, som var blevet genkendt i oppe banken og blev sendt hjem. Så de findes jo, og de findes i de her små samfund, det er jo ikke noget, de skilter med, fordi at måske skulle der være noget politi indover, men der var ikke lige nogen der. Så han fik bare en chance mere, og det tror jeg, der bare er og ved du hvad? De der landbetjente, de er altså lidt forsvundet, ikke? Jo, det er fordi de. det blev fordus med det hele. Ja, det er jo synd. Jeg boede på Samsø i mange år, og der var der en gang, hvor vi havde arbejdet med et eller andet i studiet, og så skulle jeg op og hente min datter i skolen op på Nordøen. Og så kører jeg der i bilen og hører det der musik, vi lige har indspillet, og så lige pludselig så kommer jeg til at kigge lige til venstre. Så et modkørende vand, så kører politiet lige op på siden af mig og beder mig lige om at stoppe.
Og så spurgte de, om jeg vidste, hvor hurtigt jeg kørte. Og så sagde jeg, nej, det vidste jeg ikke. For jeg var lige, hvad så laver du, sagde de. Så sagde jeg, jeg hørte lidt noget musik. Så sagde han, hvad for noget musik hørte du? Jamen, det var noget, vi lige havde indspillet oppe i studiet, jeg lige skulle høre på. Nå, sagde han, må jeg høre det? Så holdt vi der midt på landet og hørte. Og så fik jeg lov at køre videre, og det tror jeg ikke, fordi at jeg var nogen kendt person. Jeg tror bare, det var sådan, det er, fordi vi var alle sammen kendte derovre. Ja. Jeg har spillet, da vi tilbage i 80'erne, der spillede jeg i en januar med band op på Nordsamsø, lige på Samlingshus deroppe. Ja. Og der var ikke ret mange, der interesserede sig for, hvad vi spillede, men der opstod slagsmål. Altså, de var interesseret i alt muligt andet jo. Nå ja. Og der kom bare gang ind, og lige pludselig, så kommer buschaufføren ind, og så siger han, så kan I så opføre jer ordentligt. Og så gjorde de det. Det gjorde det. Ja. Vi valgte også at holde op med at spille. Det kunne ikke svare sig. Nej, det er det, ja. Poul, skal vi ikke spørge, vil du spille live? Jo, det vil jeg gerne. Ja, det vil jeg. Leif han havde drømt sig et andet sted hen. Lige siden han kunne huske, der var noget, der hed en drøm. Han voksede op i en ligegyldig gennemfartsby, hvor farten kun blev sat ned, når der var fremme politi. Yeah. Men nu slog regnen søm i huset overfor, hvor den vennerne engang for længst var flyttet fra. Han troede på sangen om, at jorden den var flad og ikke rund, for når nogen forlod byen, kom de aldrig mere igen. Men alting er sikkert helt okay. Sat drømmene til længslerne, og det er dem, der blev tilbage. Dag det slog det klik for Leif, han magtede ikke mere. Han gik hen imod banken, de drømmes vekselerer. Han tog en strømpe over hovedet og sagde, giv mig det der er. Der er et våben her i lommen, hvis jeg har det liv lidt kært. Men hende der sad i banken kendte hver mand og så Gud. Hun så op på ham og sagde, hvordan er det du ser ud? Gå nu hjem, Leif. Jeg gider ikke det der. Nu tæller jeg til 10, og så glemmer vi det her. Og alting ender sikkert helt okay. Sæt drømmene til længslerne, og dem der bliver tilbage. Ja, alting ender sikkert helt okay. Sæt drømmene til længslerne, og dem der bliver tilbage. Leif han luskede hjem igen. Tænkte lidt på vejen. Var heldig med mig der. Var det måske et tegn? I hvert fald er det godt at bo et sted, hvor nogen kender dig, så du lige kan nå at dumme dig lidt og finde en vej. Syng. Alting ender sikkert helt okay. Sæt drømmene til længslerne, og dem der bliver tilbage. Ja, alting ender sikkert helt okay. Sæt drømmene til længslerne, og dem der bliver tilbage. Synger I? Alting ender sikkert helt okay. Sæt drømmene til længslerne, og dem der bliver tilbage. Ja, alting ender sikkert helt okay. Sæt drømmene til længslerne, og dem der bliver tilbage. Sæt drømmene til længslerne, og dem der bliver tilbage. Dale i Rødovre er produceret af Fagmanagement og Søren Dahl. Talkshowet præsenteres i samarbejde med Raccoon Facility.